Nå, fedt tøser. Vi skal på påsketur. Vi skal til Barcelona, og det bliver pissefedt. Vi har bare et lille problem. Simpelthen ikke råd til transport. Vi kan tage en bus. Det tager 21,5 timer. Vi kan tage flyet. Det tager 2 timer og 10 minutter. Det tænker jeg, nej. Har I nogen forslag? Ja? Vi kan spille lotto. Andre? Ja? Vi er også så gode for, at vi kan bare løbe derned. God idé. Der er bare lige en udfordring. Vi skal nødt til at træne først. Der er jo 1670 km derned. Så på med løbeskoene, og så tester vi. Uptown, downtown, all around the world we gonna jump now. Everybody gonna because we need more hardcore. Mayday, mayday, ravers in the UK. Uptown, downtown, all around the world we gonna jump now. Everybody gonna because we need more hardcore. Mayday, mayday, ravers in the UK. Kunne vi ikke bare sende en video til Pava? Like vores video, så vi kan komme til Barcelona!